man behøver ikke at være bange for, at man ikke kan. Fordi det kan man sagtens. Ingen af os havde kodet én linje, før vi startede på universitetet. Der er helt sikkert en helt vildt fantastisk følelse at opnå, hvis man har siddet med noget kode i nogle dage, og så lige pludselig, når det klikker, så er det bare sådan altså en sten, der falder fra skuldrene. Jeg hedder Amalie Sander, og jeg læser software engineering. Og jeg hedder Sofie. Jeg læser også software engineering.